Hej, det er Gitte fra Smykkebæksten. Har du nogensinde overvejet, om du kunne blive din egen smykkedesigner? Det tror jeg godt, du kan. Jeg vil gerne vise dig, hvordan man laver den her fine halskæde. Det du skal bruge, det er en halskæde, og så skal du bruge de små vedhæng og nogle øskner. Og øskner, det er de her små ringe, som man kan åbne. Den sætter vi på vedhænget, og så sætter vi den ind i kæden. Så lukker vi den. Så er det første vedhæng på her. Og så er det bare at fortsætte og lave lige så mange, man nu har lyst til. Så har man en halskæde.